Okay, nu har du set dansen, så nu er det tiden at lære alle trinene. Vi går det igennem stille og roligt på tællinger, så du har en chance for at lære det. Og bare roligt, du kan jo altid lige gå tilbage og se det igen, hvis du ikke fik det hele med. Klar? Armene ryger op på 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, op, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ned igen, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kom ind, nu kommer der The Matrix Circle. Ud, 1, 2, bagover, 3, 4, 5, 6, 7, og den anden vej, og 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu vipper du den ene side, 2, 3, 4, ned, 2, 3, 4. Nu kommer du op, så siger hun noget med at smelte. Så smelter du ned. Så kører vi. Nu kommer det i tempo. Og 1, 2, armene op, 3, 4, strækker armene, 5, 6, 7, 8. Hop ud, 1, armene op, 2, ind på hjertet, 3, 4, 5, ned, 6, over hovedet, 7, 8. Det kommer igen nøjagtigt det samme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hop ud, 1, armene op, 2, stræk dem, ned på hjertet, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Næste sang. Waka waka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Knyt hænderne og spred dem ud. 2, 3, 4, 5, 6. Det kommer igen. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ud. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu vipper du 2. Vip 1, 2. Vip 3, 4. Nu går du 4 på stedet. 5. Lækkert. 6, 7, 8. Igen. Vip 1, 2, 3, 4. Gå 5, 6, 7. Og igen. Og 1, 2, 3, 4. Gå 5, 6. Sidste gang. 1, 2, 3, 4. Eksploder. 5, 6, 7. Så ligesom til siden. Eksploder. 5, 6, 7, 8. Ja. Videre. Spark. 1, 2, 3, 4. Løb. 5, 6, 7. Hop ud. 8. Hop ud 8, så benene er lidt fra hinanden, benene er lidt fra hinanden. Bagdelen rører bagud. Bum, chicka, bum. Klar, tilbage. Bagdelen trækker dig bagud, og baf. 2, 3, 4, løb rundt. 5, 6, 7, den anden vej. Spark. 1, 2, 3, 4, løb. 5, 6, 7, hop ud. 8, 1, 2, 3, 4, rundt. 5, 6, 7, 8. Så hedder det op, op, ned, ned, fyrværkeri. 6, 7, igen og op, op, ned, ned og ud. 6, 7. Næste sang, The Disco, Relight My Fire. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hvis det er svært med benene samtidig med, så bare lav armene, så armene bare kører. Vi prøver igen. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Over rullebørg. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rul ned. 2, 3, 4. Nu skal vi dreje, så vi drejer rundt. 3 trin. 3 trin hedder det. Og drej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ud. 1. Den fra før. 2, 3, 4. Rullebørg. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Plukke æbler. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Den fra starten. 1, 2, 3, 4. Land. 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ned. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Drej igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ud. 2, 3. Rullebøv. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Plukke æbler igen. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Så ligesom lidt en robotagtigt. Du valger ud til siden, armene, samle hænderne. Og 1, 2, 3, 4. Nu skal du vende kroppen til siden. 2, 3, 4. Løft knæet op. 2, 3, 4. Tag det ned igen. 2, 3, 4. Vend. 2, 3, 4. Armene op. Egyptisk Kleopatra for dem, der kender hende. Armene ud. 2, 3, 4. Og ned. Det kommer igen lidt hurtigere. Og ud. Vend. Løft. Ned. Vend. Samle. Ud og ned. Step ud på dit højre ben her og kig til siden. Der er 12. Du kigger 12 gange. Det går hurtigt, så den hedder 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Du kan høre det i musikken. Og så kigger hovedet rundt efter noget, der ikke er der. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og ind over knæet. 2, 3, 4. Slå fluerne væk. 6, 7, 8. Hop. 2, 3. Samle. Står vi nærmest på ski. En alternativ ski. 4, 5, 6, 7, 8. Du hopper. 2, 3. Lige frem. Og 5, 6, 7. Igen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hop. 2, 3, 4, 5, 6. Sidste gang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hop. 2, 3, 4. Næste sang. Du vender siden til. Stadigvæk udad mod de publikum, der står og kigger på dig. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Husk, du er glad. 6, 7 og vend. Og 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og vend. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vend. Sidste 2 gange 8. 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Herfra 3 gange 8. Nu kommer der 3 gange 8, hvor du danser frit. Det vil sige, du vælger lige præcis det fedeste move, du har. Ja, hvad du ligesom har hjemme i skuffen. Så 3 gange 8, og hvor du også skal tage jakken af. Så her tager du jakken af, så vi ligesom alle sammen kan se den t-shirt, du har på indenunder og du har fået udleveret. Så du danser frit. 1, 2, 3, 4, jakken af. 6, 7, 8, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jakken bliver jo sat om maven. 2, 3, 4. Du binder den. 6, 7. Så kommer det sidste. Gå. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hop. Ud. 2, 3, 4, 5, 6. Det gør vi igen. Og gå. 2, 3 og hop. 5, 6, 7, 8. Ud. 2, 3, 4, 5, 6. 4 stillinger. Op, op, ned, op. Træd frem på dit højre ben. Vend rundt. Og nu går du bare til en af siderne. Det er ligegyldigt hvorhen. Nu opløser vi hele den her flashmob. Så du går bare til en af siderne. Og så går du bare et eller andet sted hen. Og ud af billedet. Ja? Jeg glæder mig til at se dig den 15. oktober på Kultorvet.